Ja, jeg vil lige prøve at... Hvad hedder det? Lige prøve at vise jer det med temperatur og sådan noget. Jeg vil lige prøve at... Herunder spotten. Så der har vi... Jeg rammer lige under. Så er den op på 40,2 grader, hvis jeg rammer, som I kan se. Lige i kernepunktet. Men hvis jeg... Lige sådan noget, bare går en lille smule ud. Så der, hvor footer han ligger her, der er der 26 grader. Så man kan sige, det er sådan ret koncentreret. Går vi længere ud i... Ja, kan vi prøve måle herude, se, så har vi 25 grader. 24-25 grader. Så er det, hvor vi måler henne. Sådan op på... Her var der 24 grader. Så... Men det er den her lille halogen, som er 35 watt, tror jeg, det er. Der. Og ellers over og UV i lampen, der er ikke noget ekstra varme. Den afgiver ikke noget varme. Men ja, det er lidt svært at styre på den her. Og der kan man se 40 grader, lige godt og vel. Ja, jeg kan måske endda få den endnu højere op. Det skal den jo helst ikke, kan man sige, men altså... Det er heldigvis så centralt et punkt, at de kan super hurtigt komme væk, så de bliver ikke stegt. Det er jo lidt meningen. Så må vi se. Nu har jeg lige fodret min footer her, og så det bliver godt nok en lidt mærkelig video, men altså den her iPhone, den bliver sat på et eller andet, og jeg ved ikke, hvordan det der gyve derinde, det kan åbenbart ikke altid lige styre det, så derfor så kan det godt gå sådan lidt koks i det, så det bliver sådan en lidt mærkelig video, den der ligger ude nu, hvor jeg kan se, hvor jeg fodrer ham med sprøjten. Men nu har han fået noget mad, og så skal vi bare have ham på benene igen, han har sagt, vi skal bare have ham helt op og blive en frisk lille skildpadde, og det er bare at arbejde med ham hver dag. Så nu gider han ikke at være deroppe mere. Nu må han ned og tumle rundt hernede. Men de andre, de sidder herovre og strækker hals under det nye UVB-lys. Det er egentlig meget interessant at se, når UVB-lyset kun er tændt, fordi det giver sådan lidt en speciel farve, synes jeg. Altså det er jo ikke noget, vi kan se det farvespektrum, men altså man kan godt se det et anderledes lys i hvert fald. Det er helt sikkert, hvis man kigger sådan ind under det. Herude kan man se, hvordan det lys det. Nu er det sådan noget med, hvordan hvidbalance bliver styret af selve det her kamera. Man går herover, og så kan man se den der lidt mærkelige. Det giver sådan en underlig farve herover. Kan I se det? Det ser virkelig totalt mærkeligt ud. Og herude. Så det er sådan en kombination, og så er der så den lampe herover. Den har selvfølgelig også en underlig lys, når man ser det. Men der kan man godt se, at der er den der hvide kerne. Jeg kan godt mærke varmen herover. Herovre ved UV-lampen, der er ingen varme overhovedet. Altså, kommer jeg højt op, så kan jeg måske... Ja, nej, jeg kan faktisk ikke rigtig mærke noget, men det er nok heller ikke meningen med den. Så de kan ikke bruge så varme lampe. Så skal man have sådan en kombinationslampe, som nogen også påtaler på nettet, hvor man har det hele i. Og de ser ganske interessant ud, men altså, jeg har ikke rigtig... Altså, det ofte, så finder vi jo noget af det, hvad skal man sige, vores udstyr i det område, hvor vi bor, fordi ellers jeg ligger ikke at køre til Aarhus eller et eller andet sted efter de her varer. Det gør jeg ikke. Selvfølgelig kan jeg bestille på nettet, og det vil man også gøre i nogle tilfælde, men her har jeg simpelthen været nødt til at køre op i en lokal og finde stumperne. Så for øvrigt, nu mens jeg lige har videoen på, de her bunddække her, det var faktisk en altså selvfølgelig alle mine planter er jo nogle, jeg går og køber, men det her bunddække her, det var faktisk nogen, som jeg så ud i sådan en lille kasse, hvor den havde det ikke ret godt, men så tog jeg nogle små stykker op af det her, og de har simpelthen spredt sig i løbet af meget kort tid og blevet sunde og raske, kan man se. Så det kan ikke anbefales at lave det endnu finere. Altså det her, det er sådan en god størrelse plante, synes jeg, og den gror sådan sammen, så den er til at fjerne igen. Man kan se, at man sådan tager den op på den her måde, så spreder den så ud. Så det er ikke sådan noget, der går ind alle vegne, som andemad for eksempel. Det er simpelthen skide irriterende, hvis man hiver noget op, og så er der andemad på det hele. Så, men ja.
I kan se herovre, hvordan han render rundt nu her med... Eller render rundt, han kravler lidt, og han er nok... Han er nok sådan lidt... Det er måske ikke lige det fedeste at komme op og få mad på den måde, så... Men jeg håber, at det er det, der skal til. Okay. Nå, men ellers så... Så var der som ikke andet. Jo, for øvrigt... jeg har jo de her gubier svømmende, og vi snakker tit om det der med, at de kan ikke fange de her fisk. Men de to andre, jeg har, de er eddermame hurtige. Og de er faktisk... I går, da jeg var... Jeg så ind under herinde, der kunne jeg se, at de får fat i en gubi. Og jeg skal ellers lige love for, at den blev gnasket. Altså, det tager ikke lang tid for dem at guffe sådan en gubi. Den ene, han tog sig simpelthen... Altså, han spiste mest af kroppen, og den anden, han tog simpelthen resten af hovedet dernede efter. Så i går var der fisk på menuen. Med alt, hvad der dertil hører. Så det var egentlig lidt sjovt at opdage, at de kan faktisk godt fange dem. Men altså, det er selvfølgelig fordi, når de sidder herovre, fisken kommer tæt på, så lige pludselig hugger de bare til. Og så er det for sent. Så selvom nogle utrolig smukke gubbier jeg har fået fat i her, så må de altså lade livet nogle af dem. Og det er der nok nogle gubbifolk derude, der synes, der er vildt synd. Men det er besingelsen af at leve her i det her terræn. I kan se det af de foderrester, der var i. Da jeg fodrer ham, det er simpelthen helt hernede, så skal det nok også blive spist. Jeg har lige skruet lidt op for varmen, fordi at... Altså 25 grader. Lige knap 25 grader, hvor vandet det er. Men jeg vil gerne have det op på en 25-26 stykker. Så jeg er lige ved at ændre lidt på temperaturen. Nå, men ja, hop af igen. Hej med jer.